I januar måned bliver Lev 70 år. Tænk sig, at nogle indignerede forældre for 70 år siden oprettede Lev i kampen for bedre vilkår for deres børn og unge, som dengang blev anbragt under åndssvage forsorgen, under helt uhyrlige forhold. Jeg vil gerne takke de seje forældre, som startede Lev, og også alle de andre, som igennem de seneste 70 år har arbejdet hårdt for at sikre bedre vilkår for de åndssvage, dem vi heldigvis i dag betegner på en noget mere menneskelig måde, nemlig mennesker med udviklingshandicap. Der har været mange kampe. Vi var med, da åndssvageforsorgen blev udlagt. Vi var med til at bygge boliger til alle de mange mennesker, som nu skal ud og bo i lokalområdet og blive inkluderet i hverdagslivet. Vi har også i Lev skabt handiforsikring, så alle mennesker nu kan få en forsikring. Vi var med, da SCU'en blev skabt for 12 år siden, så alle unge nu har ret til en ungdomsuddannelse. Et af vores andre vigtige projekter er Klapjob, hvor vi nu har skabt mere end 4.000 primært skånejob til mennesker med udviklingshandicap. Og vi har også været stærkt i det internationale arbejde. Her på 70-året, der skal vi selvfølgelig kigge tilbage, men vi skal også kigge frem og sige, hvad er det, der nu er brug for i de kommende år. Og her er det selvfølgelig vigtigt, at vi også i Lev har 60 aktive lokalforeninger. Vi har 17 tilsluttede foreninger, som alle, hver og en, hver eneste dag arbejder hårdt for, at mennesker med udviklingshandicap og vi pårørende får bedre liv, får bedre mulighed for at blive inkluderet i samfundet, får en uddannelse, får et job eller får et godt aktivitets- og samværstilbud. Og selvfølgelig gives retten og muligheden for at beslutte væsentligt om eget liv. Hvor vil du bo? Hvem vil du bo sammen med? Og i det hele taget sørge for, at trivsel og livskvalitet er i centrum. Så tillykke til os alle i Lev med de 70 år. Vi er her jo nok også om 70 år igen. Tak til alle jer, som hver eneste dag arbejder for mennesker med udviklingshandicap i Lev og med Lev.